Kom så, Magnus. Ja. Kommer du? Kan du prøve at løfte hovedet? Kom. Kommer du? Ja, du er dygtig. Hvad? Ja, kom så der. Kom. Kom, Magnus. Kom, Magnus. Kom, Magnus. Magnus. Kommer du? Prøv så. Ja. Kom så der. Kommer du? Hvor er du dygtig. Ja. Kom så der. Kom så. Kom så. Kommer du, Magnus? Ja. Kom så. Kom. Kom, Magnus. Op. Kom så der. Ja, hvor er du dygtig, hva'? Kom. Ja, kan vi få løftet hovedet? Ja. Kom så der. Ja, det er godt. Ja, kom så. Ja. Ja, så tæt på. Så tæt på, ja da. Ja, kommer du? Godt, ja. Kom så, Magnus. Magnus. Kommer du? Ja. Ja. Det nærmer sig. Kommer du? Ja. Kommer du? Kom så. Ja. Jeg er i kamp. Kom så. Yes. Ja. Ja. Kom så. Yay. Hvor er du dygtig. Ja. Du er så dygtig, er du. Ja.